Hej og velkommen til Hverdag og Fest. Vi har spørgsmålene og svarene. I bestemmer selv reglerne. Målet er at samle sig og hygge sig med en masse gode spørgsmål og quizzer. Er I løbet tør for spørgsmål i et brætspil inden for en bestemt kategori eller farve? Så er I kommet til det rette sted. I kan bruge mobiltelefonen, tabletten og computeren også når man er på farten, i bilen, i toget eller måske på vej på ferie. Men vores vision er at bryde med, jeg sidder og kigger i mobilen for mig selv kulturen. Her er fokus på samvær, hvor I selv skaber reglerne og spiller på jeres egen måde. Man får aldrig det samme spørgsmål igen, hvis man klikker OK til cookies, og der findes mange tusinder af spørgsmål, og der kommer hele tiden flere til. Her er masser af forskellige quizzer. Her ser du for eksempel en aktuel quiz. Hvis vi scroller lidt ned, kan du se, der er mange forskellige kategorier, blandt andet denne her julequiz med masser af spørgsmål, og der kommer 24 nye spørgsmål til hvert advent. Her er der så ostespørgsmål i forskellige kategorier, både for voksne og unge. Hvis du holder musen over, kan du se de forskellige kategorier. Når du klikker på en stor ost, er det for voksne, og hvis du klikker på en lille ost, er det for de unge, og på den måde kan hele familien spille sammen. Når du er inde i en kategori, står spørgsmålet her. Så kan du klikke på knappen her for hjælp eller info vedrørende spørgsmålet. Det er forskelligt fra spørgsmål til spørgsmål, hvor meget info der er. Først er der som regel 1-2 hints. Så er der lidt ekstra info, og nogle gange et udråbstegn, og det er her, vi kommer med et forslag til, hvad der er OK at svare. Men husk nu, det er jo jer, der bestemmer. Man kan også få lidt ekstra hjælp ved at se, hvilken kategori spørgsmålet har her. Når du vil se svaret, kan du trykke på Se svar-knappen. Så er det op til jeres vurdering, om det er et rigtigt svar eller ej, og give point på scoreboardet. Når man trykker på Se svar eller Hjælp info igen, forsvinder teksten, hvis man har brug for at vise hinanden spørgsmålet, uden de kan se, hvad der står. Du kan så klikke på Nyt spørgsmål, som så vil være i samme kategori. Har du brug for et spørgsmål i en anden kategori, kan du klikke på kviklinkene her. Den lille knap, hvor der for eksempel står et ID-nummer, er så du kan maile til os, hvis du har noget, du vil sige om det aktuelle spørgsmål. Og brug det gerne. Hvis du vil holde lidt øje med jeres point, kan du klikke her for at åbne scoreboardet. Her kan du skrive jeres navne ind. Hver gang I skriver et navn, skal I lige klikke Gem for at huske navnet. I kan styre point her, der er op til 4 hold. Nederst er der et stopur, hvis I ønsker at spille med tid, hvor I har mulighed for at justere uret til en tid, der passer jer. Og hvis I har brug for et klap eller grin, klikker I her. I kan klikke på Uge Scoreboard igen, hvis I ønsker det. Brugen af Hverdag og Fest har altid været gratis, og derfor er det vigtigt, at I lejlighedsvis klikker på og udforsker vores annoncer. Mange af disse annoncer kommer fra firmaer, der bidrager med værdifuld viden til Hverdag og Fest. Disse virksomheder betaler ofte ikke for deres reklamer. De tilbyder deres viden som en service for jer. Ved at klikke på annoncerne støtter I os og de virksomheder, der hjælper med at berige vores fællesskab. Husk, hverdagogfest.dk er hele tiden under udvikling, og kun for sjov og for hyggens skyld. Der opstår små fejl nogle steder, som bliver rettet, når tiden er til det. Men vi hører meget gerne fra jer, om alt fra ris og ros. Har I en god idé? Noget som skal rettes? Stavefejl? Hvad som helst? Vi glæder os meget til at læse, hvad I skriver til os. Kig jævnligt forbi, da vi har andre spændende typer quizzer og ting på vej. God fornøjelse.